Hej og velkommen til Kunsti. I det her program der vil vi snakke en lille smule om en af de mest indflydelsesrige københavnere, der overhovedet har eksisteret nogensinde. Det er en person ved navn Søren Kierkegaard. Det er i år 204 år siden, at han døde. Og det synes vi var en god anledning til at snakke en lille smule om Søren Kierkegaard. Snakke en lille smule om, hvad han har af indflydelse, og måske også en lille smule om, hvordan man som moderne københavner kan relatere til Søren Kierkegaards tanker. Eller om man kan bruge de her 204 år gamle tanker til noget. Kierkegaard, han blev født i 1813, den 5. maj i 1813, og han døde i 1855, så det er jo efterhånden nogle år siden. Han var ekstremt produktiv. Han har skrevet udgivet over 22 bøger under forskellige pseudonymer, og derudover så har han skrevet 7.000 siders dagbog. Så det er, han blev ikke særlig gammel jo, så det, han blev kun et par 40. Så det er jo, han har virkelig haft gang i den, må man sige, ikke? Noget af det, som man siger, der er karakteristisk ved Kierkegaard, det er, at han er omgivet af død det meste af sit liv. Han er den yngste af en søskendeflok på 7 søskende. Og ud af de 7 er det kun ham og en bror, som overlever. Så 6 kan man, eller 5 af hans ældre søskende er døde. Så døden har spillet en stor rolle i forhold til Kierkegaard, og mange siger også, at det er... Det er en af grundene til, at han tænker så meget. Det er noget af det, der ansporer ham til at begynde at filosofere. Noget andet af det, der er vigtigt måske at notere sig omkring Kierkegaard, det er, at han kommer af en velhavende familie også. Hans far er købmand og bliver meget velhavende. Og det gør det muligt for Kierkegaard at starte sit forfatterskab, fordi han faktisk ikke behøver at arbejde i løbet af sit liv. Han kan bruge al sin tid på at gå og filosofere. Og grunden til, at det måske er så relevant at snakke om Kierkegaard som københavner, er, fordi han bruger byen meget aktivt. Han spacerer rundt og sidder rundt omkring i byen og gør sig observationer og blander sig i folkemængden og bruger byen på den måde til sine tanker. På trods af det, så er han, tror jeg, et ret indadvendt menneske, og sådan... Måske faktisk også ensom. Han bruger på den måde også det at skrive så meget som en måde at kompensere for sin kommunikation. Manglende kommunikation med andre mennesker, ikke? Så han snakker med sig selv på en måde igennem sine bøger, og snakker også med læseren igennem sine bøger, ikke? Jeg tror, jeg vil læse en lille smule op af Kierkegaard. Men det kan være, at vi skal invitere Magnus ind også. Magnus står og flagrer lidt ude på siden. Så. Du kan bare komme ind. Det er sådan, det er blevet et andægtigt program nu. Ja, nu er der 3 sandheds, altså vidner. Ja. Og der er ikke nogen, der ved, om vi er i fokus eller noget. Det ligner du uden på kameraet. Vist nok en overflødighed, men som jeg dog vil forskylde. Jeg vil en gang for alle gøre opmærksom på, at fortvivlelse i hele dette skrift, hvad titlen jo siger, opfattes som sygdommen, ikke som helbredelsesmiddel. Således dialektisk er nemlig fortvivlelse. Således er jo også i kristelig terminologi døden udtrykket for den største åndelige elendighed, og helbredelsen dog just at dø, at afdø. Den er fra 1848. Fortvivlelse er en sygdom i ånden, i selvet, og kan således være et tredobbelt. Fortvivlet ikke at være så bevidst at have et selv. Uendelig fortvivlelse. Fortvivlet ikke at ville være sig selv. Fortvivlet at ville være sig selv. Mennesket er ånd, men hvad er ånd? Ånd er selvet, men hvad er selvet? Selvet er et forhold, der forholder sig til sig selv. Eller er det i forholdet, at forholdet forholder sig til sig selv? Selvet er ikke forholdet, men at forholdet forholder sig til sig selv. Mennesket er en syntese af uendelighed og endelighed.
Er det timelige og det evige? Er friheden og nødvendigheden? Kort, en syntese. En syntese er forholdet mellem to, således betragtet er mennesket endnu intet selv. I forholdet mellem to er forholdet det tredje som negativ enhed, og de to forhold forholder sig til forholdet, og i forholdet til forholdet. Således er under bestemmelsen selv forholdet mellem sjæl og legeme et forhold. Forholdet derimod forholder sig til sig selv, så er dette forhold det positive tredje, og dette er selvet. Et sådant forhold, der forholder sig til sig selv, et selv, må enten have sat sig selv, eller være sat ved et andet. Er forholdet, der forholder sig til sig selv, sat ved... Ja, det var så den oplæsning. Og så tænk, Nico, når du hører det, hvad tænker du så? Altså, jeg tænker, at det er meget relevant i forhold til i dag, hvor at man jo om noget må sige, at folk har mistet sig selv. Altså, alt er jo, som jeg ser det, en refleksion af det samfund, vi begiver os i, fordi at vi er så institutionaliseret, som vi er, og der er så mange faktorer, som påvirker os udefra som mennesker. Altså, Kierkegaard har skrevet det her i midten af 1800-tallet. Altså, jeg aner ikke noget særlig meget om forholdene dengang, altså hvordan det rent faktisk har været. Man har en masse historier, men jeg forestiller mig især for en som Kierkegaard, at man har meget mere tid til at gå egentlig at filosofere over sig selv og omkring verden, der omgiver en. Hvor sådan som jeg ser verden nu, der bliver den meget presset ned over vores hoveder. Der er ikke så meget overladt til vores egen tankegang. Vi bliver fra barns ben opdraget for at vide, hvad der er rigtigt og forkert. Vi bliver institutionaliseret i skolerne osv. Der kommer en masse pres på os, især... Nu er der jo meget pres på, at man skal kunne noget, man skal have talent, man skal blive noget i den her verden. Og ellers så er der også en masse forestillinger i forskellige grupperinger af samfundet, om hvordan man bliver tilpasset i lige præcis de grupperinger. Jeg synes, at det her med selvet, at det er meget sådan udestående ting i dag. At selv hvis folk tager ud for at selvrealisere sig selv, så gør det det altid i forhold til, hvordan selvrealiseringsstrømmen skal foregå. Det skal gerne være noget med at tage afsted alene i måske nogle bjerge, eller som er meget moderne nu til dags, så til Sydamerika, gerne mellem efter gymnasiet eller noget af den stil. Der er alle de her faktorer, som simpelthen er sat ind for os. Så ja, jeg synes, det er ret relevant at tænke over, hvem man egentlig er selv uden de her magtfaktorer, som Kierkegaard snakker om. Altså prøve at løsne sig fuldstændig væk fra dem, og så se helt indad, og se den klare kerne, som man egentlig et eller andet sted har, som ikke hedder noget som helst, man har fået at vide af nogen andre mennesker, nogensinde. Men hvordan forholder man sig helt selv og ærligt til tingene? Hvad kan man mærke sådan helt indeni? Gør en glad, og det handler ikke så meget om, tror jeg, man må starte ligesom fra bunden, fordi når vi er blevet lært fra bunden, så må vi jo også helt tilbage og bare føle os selv først og fremmest. Og så derfra kan vi begynde at forholde os til, hvad synes jeg helt selv reelt til tingene. Så en ærlighed over for sig selv. Folk skal være mere ærlige over for sig selv. Jeg tror først, at man skal finde sig selv, før man kan være ærlig over for sig selv. Og jeg tror, at det der med at finde sig selv, altså så man bliver lige nødt til at skrabe alle de ting af, som man spejler i andre mennesker, eller hvordan... Hvad ser andre mennesker i mig? Alle de faktorer må man ligesom skrabe væk for at kunne forstå sig selv. Og det er meget, altså jeg synes verden nu til dag er meget sådan fokuseret på det her med, hvordan at man er i andre menneskers øjne. Nu så jeg lige sådan et tv-program på vores konkurrenskanal, DR1, der hedder Alene i Vildmarken, hvor folk tager ud og i en vildmark i Norge, og de har et kamera med, og der skal de ligesom være alene det her sted, så at sige alene, men med sig selv hedder det, men altså
Men samtidig så skal de jo forklare i det her kamera, og det er jo det, der bliver fremstillet. Mm. For alle andre seere skal de jo fremstille sig selv, og der kan man jo især se, hvor meget folk altså, er karakterer omkring sit selv. Mm. At det er en opbyggelse af karakterer, synes jeg, som vi skaber os selv ud fra. Og vi har hele tiden en samtale med os selv omkring, hvordan vi selv er. Ja. Og i virkeligheden så det som du så måske snakker om, det er det her med, at man nogle gange skal holde op med at snakke med sig selv omkring, hvem man er. Ja. Altså holde op med at tænke over, hvordan man fremstår, men bare være i sig selv. Og være, ja. Fordi det er jo noget, det er jo en rigtig god pointe nemlig, og det er jo noget, som også hænger sammen med den måde, som man er på de sociale medier. Mm. Det bliver jo også et spejl over for sig selv, eller eller en hvad kan man sige, et vindue, som man spejler sig i, og som folk også ser en igennem. Ikke? Det er, man kan måske sige, det er sådan et Platons hulebillede. At der er nogle skygger, det hedder også en væg. Mm. At der er skygger på ens væg. Mm. Men det virkelige liv går forbi en. Mm. Måske. Ja. Mm. Ja. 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 At være sig selv, jeg synes, jeg har ikke så meget tilføjet. Nej, jeg synes også, det er meget hans forfatterskab at gå ud på, at han siger hende enkelte. Mm. Og han siger sådan, der er en masse, der er bagved et taller, kan der godt være en masse nuller, men det er bare nuller. Der er altid kun én, man skal forholde sig til. Og det er en selv. Ja, det er sådan populært sagt. Ja. Noget af det, som den her slags tanker går i spænd med, det er det her med eksistentialisme. Og en af grundene til, at Kierkegaard stadig i dag er så populær og relevant, som han er fordi, at han er en af de første, der begynder at formulere den her slags eksistentialistiske tanker, hvor at man i stedet for at se på, hvilken mening bringer Gud til verden, eller hvilken mening kan man finde i naturen, eller hvilken mening er blevet pålagt en, så ser han indad og siger, hvordan kan jeg forstå Gud? Og hvordan er mit forhold til Gud? Og hvordan er mit forhold til verden? Og han er frontfiguren i det, man kalder den religiøse eksistentialisme. Som er den oprindelige form for eksistentialisme, kan man sige. Den ateistiske eksistentialisme, som man kender igennem Sartre og sådan noget, det kommer fra senere. Så han er stadig i dag en ekstremt relevant person. Ja, man kan... Han tager virkelig det kristne budskab til sig, som er, hvor Jesus skulle mene sig at have sagt, at man skal kende sig selv. Hvis man ikke kender sig selv, er man fattig. Ja, man er fattigdommen. Så han har måske, det er jo måske taget derfra, ja. Må man sige. Men det er rigtigt, der er et... Er det fra Johannes evangelie? Jeg har læst det i Thomas evangelie. Okay. Men... jeg ved faktisk ikke, om det står i nogle af de evangelier, men det kunne jeg forestille mig. Altså, eksistentialisme, han bringer Gud ned til verden, i stedet for, at Gud skal være en, der er over os, og er stadigvæk uopnåelig, men en, som behandler en i efterlivet, så behandler han en her. Her nu. Ja. Og for at blive sig selv, må man jo... gå ud i det mørke terræn, altså i det, der endnu ikke er kendt, på en måde, fordi man så ikke har noget at forholde sig til, ikke nogen at sammenligne sig med et samfund, ellers kunne man forestille sig, okay, min boss siger, at jeg skal gøre det her, og min sociale netværk siger, at jeg skal være sådan og sådan, så behøves man egentlig ikke at forholde sig til sig selv, men hvis man gerne vil lære sig selv at kende, så går man uden sikkerhedsnet, og det er Kierkegaard, han tror jeg prøver at hvor han vil hen med det religiøse er, at man igennem Gud alligevel har en vejviser eller et kompas ude i det fremmede, som jo egentlig er at nå ind til sig selv. Jeg tror jeg også, det er vigtigt det her med, når man så går derud i mørket og er alene, at man egentlig alt det, som man kommer fra, at man skærer det væk, venner, familie, alt baggrund, man ligesom har, hvis man skal skære helt ind i sig selv, fordi jeg tror også, man kan have en tendens til som menneske og gerne vil bygge historier
Og det har jeg i hvert fald selv, hvis at jeg er et sted henne, og jeg oplever noget spændende. Nu har jeg ikke nogen telefon, hvor jeg lige kan tage billeder og sådan noget med, men jeg går, og så bygger jeg ligesom historierne inde i mit hoved. Hvordan skal jeg videregive det her, når jeg kommer tilbage? Hvordan skal jeg give det videre til mine venner? Og så bliver det alligevel fjernet ret meget fra mig selv. Så går jeg ligesom ikke alene længere. Så går jeg stadigvæk med al min baggrund i mit hoved, som jo også altså, skaber lidt en distance til mig selv. Det er jo sjovt, at du siger det, fordi det er jo noget af det, han også snakker om. Jeg ved, det er en på sin vis en lidt utilgængelig tekst. Ja, den er lidt svært. Den er mærkelig. For mig at forstå. Men jeg tror, at det er meningen også, at den skal være mærkelig at forstå, fordi den også er en kommentar på ham, der hedder Hegel. Geo Wilhelm Friedrich Hegel, som er en af de største tyske idealister, og som er den dominerende filosof på det her tidspunkt, som skriver præcis på den her måde, hvor alting er det hele. Hver eneste ord tager det andet ord, og er en modsætning af det forrige og den her måde. Så jeg tror, at det er lidt, han laver lidt også en sådan lidt sarkastisk kommentar, tror jeg, til det. Men noget af det, som han mener, det er det her med, at selvet aldrig bliver helt ensomt. Selvet bliver altid sat af noget andet. Hvis man bare var et selv, så vil man nærme sig også, tror jeg, det der med hulelielsen. Der skal på en måde nogle andre til, ligesom du siger, at du, når du i dine tanker, selv hvis du prøver ikke at lade dine tanker snakke med dig selv, så kommer du til at tænke på dine venner eller på noget andet, og på den måde så tror jeg slet ikke, at man kan finde noget ærligt selv. Men der står, det er det sidste, han skriver, og i at ville være sig selv, grunder selvet gennemsigtigt i den magt, som sætter det. Som sætter det. Ja. Men han siger også om ensomhed, at det er, han vender ligesom tingene lidt på hovedet, at det er noget efterstræbelsesværdigt, at når mennesker omkring dig ikke vil dig, så vil har du en skat hos vor herre eller dig selv, som hos Kierkegaard er den stemme, som taler ind i hovedet, som man snakker med sig selv med. Ja, fordi hvis man ikke har den samtale eller dialektik eller hvad man kalder det, jamen så har du ingen mulighed for at blive dig selv. Fordi det må være den, det her, du kan også kalde det intuition, som man får, at nu vil jeg bevæge mig den her vej, eller den her vej, så er det om at stole på den stemme. Og uden den stemme, så det har man på en måde svært ved at overhovedet forestille sig, fordi uden det at kunne beholde sig til sig selv, eller have en stemme inde i hovedet, så er, hvad for en slags bevidsthed har man så? Ja. Altså, ja, altså, man siger jo også til sig selv, nu skal jeg lige rejse mig for at gå ud og tage opvasken, eller de ting. Men der kan man jo også sige, at alle de altså andenpartsfigurer, som vi måske har, for eksempel hvis man snakker om venner og familie, men også hvis man snakker om Gud, at hvis de ligesom er blevet sat ned for en af andre mennesker, jamen så er det da også i en andenpartsbillede. Men hvis man nu selv forestiller sig, at man selv skaber sin Gud, eller altså skaber sin egen dømmehager, så kan man jo gøre det i et billede, hvor det ligesom er tilstrækkeligt for en selv, men man selv har skabt det, og man kan presse sig ud i nogle situationer, og man kan komme nogle steder med sit liv. Man ved jo egentlig inderst inden nok godt, hvad det er, man vil, og hvor det er, man prøver at komme hen i livet. Hvis man sætter den indre, helt indre stemme som sin dømmehager, så må man også gøre alt for ligesom at skulle komme derhen. Så hver gang man føler sig lidt doven, eller føler, at man bliver viklet en anden vej ind, og det kan være mange udefrakommende faktorer, så hvis man har sin egen dømmehager, så må man huske at tænke over den, og det må så være ens enlige mål på en eller anden måde i livet. Ikke? Og så kan man jo sige, at hvis man selv har skabt sin dømmehager, så er det jo også et dialektisk forhold med en selv. Og så er der jo egentlig ikke nogen anden part ud over to. Den dogne og den stræbelige side af en. Men er det nødvendigt at sige, at man selv skaber den? Eller er vi ikke bare i skabelsen, og det at blive opmærksom på igennem ens sanser og ved ens tanke, hvad der eksisterer, at det er slags dialektikken, at man ikke er nødsaget til at skulle opfinde noget, ligesom det er det andet, at skulle opfinde sig selv og image, så er det virkelig bare at være opmærksom, det er at blive opmærksom på alting, og det kan man kalde, hvad man vil.
Det er lidt spændende nemlig, fordi på en måde så synes jeg, at vi rammer et punkt, som måske godt kunne være konflikten imellem den ateistiske og religiøse eksistentialisme. Hvor den ateistiske jo siger, du har kun din egen Gud. Og den religiøse måske siger, du kan ikke fravælge at stå i det her forhold til den anden. Men der må man jo så... Altså, jeg synes det der med, at hvis den religiøse Gud eksisterer, må den jo også være nedskrevet på det argument, som vi alle sammen inderst inde har inde i os. Altså, jeg mener, at så må Bibelen og alle de ting, som den siger, jo egentlig forholde sig til os alle sammen, som vi har det allerinderst inde. Det kan jo ikke være noget, der bliver pålagt os, så må det være noget, der findes inde i os. Altså, lige før, så var åbnet den lille skunk, døren til den lille skunk herude, ja. Lagde mærke til det. Lagde mærke til det, ja. Lille knæk. Ja. Det var ligesom porten ind til mørket, og mørket er en god ting, fordi vi prøver at bevæge os ind af, hvor der kan være mørkt. Enten så kan man sige, at du kan lade være med at tillægge det nogen mening overhovedet, eller også kan du sige, at det sker i en symbolsk forstand i kraft af vores samtale. Så er der nogen, der vil kalde det mystisk, men for mig at se, så er det en berigelse af den verden, vi lever i, ja. At tænke på den måde, ja. Eksempelvis. Ja. Og det vil ateisten måske ikke bryde sig om, ja. At man tillægger det udenforstående eller objektive ja. En magt til eller at påvirke det subjektive. Ja. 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 Det synes jeg er rigtigt. Men en ting, vi måske lige skal runde, det er det her med, hvordan er det, at alle de her forskellige tanker, som vi har prøvet at gennemgå her, hvordan er det, at det er relevant for et storbymenneske, og hvordan er det, at det er relevant for en københavner? Altså, jeg synes jo, der er noget umiddelbart omkring det her med den ensomhed, der kan være ved... at man når frem til den her konklusion, som Kierkegaard snakker om, at selvet på en eller anden måde er noget indadvendt, eller noget, som er ens forhold til sig selv. Jeg synes, det er interessant måske at komme... Hvorfor skriver han det her? Men det er det, jeg mener. Om det ikke har haft en betydning, at han er vokset op som en lidt måske socialt akavet person i en storby, og så sætter sådan noget. Jeg tænker mere på sådan i sådan samfundsforhold. Nå, altså, okay. Hvorfor begynder han at skrive det her nu på det tidspunkt? Ja. Altså, hvad er det, der er sket i byen og samfundet, som gør, at han måske skriver sådan noget? Ja. Virkelig, altså sådan, for eksempel i løbet af 17, starten af 1800-tallet, begynder man at skrive sådan noget som nervesygdom. For første gang, sådan psykologisk, som noget som angsten for at gå over store pladser, angsten for mennesker og sådan noget. Mm. Angsten for det der med at være sådan tæt forsamlet. Ja, det opstår på det tidspunkt. Ja. Fordi man har ikke haft, den slags samlinger. På den måde. Sådan, man har ikke, altså er det noget, der som sker i middelklassen? Ikke? Altså netop den segment, som Kierkegaard kom fra, kan man sige. Mm. Hvorfor skriver han det? Er det sådan, er der et tab af... Er selv, eller sådan, er det, vi har talt om nu, i den klasse, i den gruppe af mennesker. Sådan. Ja, ved at blive en slags koloni. Ja, eller... ja altså vi er ligesom at fjerne sig fra altså, hvad er det, altså fra det sådan almindelige arbejde, ikke, til at lave noget intellektuelt arbejde, til at, altså, det der fjernet fra det kropslige til måske mere at være noget. Altså, man laver åndsarbejde, ikke? Jo. Det synes jeg er spændende, fordi at han havde jo Regina Olsen, han var også en skørtejæger, men han var vild med hende. Ja, jeg tror, en skørtejæger på den måde, at han... En Don Juan i hvert fald beskriver han den figur, ikke? Ind i sit hoved. Jo. Men han handlede aldrig på det. Nej, fordi hans... Altså, en ting, han afbrød forlovelsen, han blev forlovet. Nå, okay. Men han var bange for, at han ville fordærve hende. Mm. Og der kunne man så sige, at det, også, det kan være en del af tankens magt, men også problem, at man kan gå og filosofere sig til aldrig nogensinde og nå nogen som helst vegne. Det kunne godt være tilfældet. Ja. Jeg kigger over på sin vis. Ja. Han lavede nogle sjove ting med hende og Regine. Mm. Han inviterede hende ud i dyrehaven. Ja.
på et tidspunkt, hvor de skulle have været i hestevogn og have en romantisk tur. Og så da hun kom ud den dag, så var der bare en seddel til hende, som kusken overbragte, hvorpå der stod, forventningens glæde er den største. Og der kunne man sige, det er fandme provokerende. Altså, jeg var en provokatør. Jeg ved ikke, om det er provokerende. Altså, måske er det bare at handle på den filosofi, han går og har i hovedet. Ikke? Ja. Altså, det er jo på en måde den perfekte lemliggørelse af hans tanker. Ikke? Ja. Altså, det er jo, og alle mennesker siger det her med, forventningsglæde er den største, og det er tanken, der tæller den slags. Men det her er jo at handle på. Men det er noget rigtigt. Det er et skråplan i forhold til at være sig selv og være i øjeblikket. Mm. Ligesom Nico siger før, det her med, at nu går jeg og forbinder en eller anden historie, som jeg har lyst til at se på et senere tidspunkt, så mister man det øjeblik, man går i. Mm. Og det samme med forventningens glæde, at gå og glæde sig osv., så at det ikke bliver til noget. Det er en netop den historie, du fortæller der, så er han jo nemlig sådan lemliggørelsen af den der romantiske fantasi, hvis du tager sådan en Puskins roman, ikke? Det der med manden, der sådan ser storbyen som glæderne, altså et sted, hvor du kan forlyste dig, men i virkeligheden så savner han den her ene sådan store kærlighed, og sådan, men som han ikke kan forløse af en eller anden grund. Meget tændersk. Ja, sådan, altså ligesom det der med, at Puskin vil forløse sin kærlighed, med, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, ligesom at han gerne vil forløse det med hende der Regina, men han kan ikke finde ud af det. Altså, sådan, det er jo sådan et gennemgående problem, han har også sådan en slags ligning med Lilien på marken. Hvad var det, der stod? Kirkegård. Lilien på marken, der står en flot lilje på marken, som er flottere end Solomons klæder osv. Den er jo prægtig, og det er også igen for det nye testamente, han har taget den her. Og den kender nogle tisler rundt omkring, og sådan, den føler sig rigtig flot. Så kommer der en fugl på himlen, som fortæller om nogle andre liljer, som er endnu flottere. Og den fortæller sig meget letfærdigt, hvor smukt der er et andet sted. Og så begynder Lilien at bekymre sig. Og den vil gerne måske derover. Ikke fordi den har store tanker om at skulle blive en fugl, men den vil bare gerne være lige så glædelig som de der liljer. Mm. Så den ender med at få fuglen til at flyve den over til de andre. Og så visner den selvfølgelig undervejs, fordi den bliver reddet op med råd. Og det er jo et problem også her i dag, at man, altså hvis vi nu erkender, at vi er måske ikke fugle, eller jo, vi er faktisk er mennesker, som er endnu mere værd, kunne man sige, men at vi alle sammen er her og er smukke på hver sin måde, så finder vi også, så kan vi finde kærlighed til os selv, som ikke er, at jeg skal have alt muligt, men at vi er noget i hver jer selv, så behøver vi ikke at rende rundt og skulle forligne os, forstille os, have andre idoler og sådan noget. Ja. Det er en meget god pointe. Så det vil være bedre at være en tisle? Ja. Tislen har jo det samme element af kraft, som en lilje har. Mm. De kommer fra det samme sted. De kommer fra den samme jord. Okay, vi har et andet spørgsmål så. Tror I, at det er lettere lidt flot. Tror det er lettere at være det er igen det her med storby. Altså, hvis man nu forestiller sig en tid før storbyerne, hvor vi lever i nogle mindre samfund, mere afskåret samfund. Tror I, det var lettere dengang at blive et filosofisk menneske, for eksempel? Altså, hvis vi tager Kierkegaard, så havde han i kraft af, at hans far var købmand, havde han råd til sine studier. Yeah. Jeg læste noget meget sjovt, at der var tiggerpligt, eller tiggerret, havde de studerende på det tidspunkt, hvor de havde ret til, at så de værdigt trængende studerende, der var ikke SU, så kunne man tigge i stedet for. Det kunne man måske godt genindføre. Ja, det synes jeg er godt. Det er man nærmest ude i, eller hvad, synes jeg, med det SU, jeg har i dag. Ja, ja, nå. Peter, du er afsluttet. Du har afsluttet. Nå, ja, okay, du har afsluttet, ja, færdig, ja. Okay. Det er ikke for fest. Okay, jo, ja, men jo. Men altså,
Jeg ved ikke, det kommer jo an til, hvad skal der til, før man filosoferer? Hvad hvis man sidder med et samlebåndsarbejde 8 timer om dagen? Eller hvad hvis man er stor kriminel og kommer 1,5 år i spjældet? Altså, får man tiden der til at filosofere?